Jeg har fået en udfordring. Ja. Jeg er bare meldt med, fordi ellers bare jeg husker. Men funktionen går. Og jeg skal spise, eller have en skefuld kanel. Jeg ved ikke, om man kan se en skefuld kanel. Jeg hørte det er virkelig slemt. Og jeg brækker mig op. Tror jeg. Okay. Jeg hørte det brænder i halsen. Og en skål. Fordi jeg regner med at brække mig. Okay. En skefuld kanel. Fatter ikke, jeg gør det her. Det er godt. Ja, det skal jeg nok ikke gøre. Det er godt. Det brænder ned i halsen. Nå, men I kan skrive ned i kommentaren, hvis I vil have flere udfordringer eller sådan.